etiketter. Måske. Jamen, det er. Ja. Den skal, hænge, ved, den skal hænge helt om. And it was a complete brewery with the chair location. Nej, jeg har aldrig forestillet mig, at vi skulle gøre det her, men nu havde de den hobby der, så synes jeg, det var nærliggende at eskalere det lidt. Så det bliver spændende. En ny kapitel. Up here, we will have the bar here, and then we will have space for people to taste the beer. And in the beginning, we will make 8 different beers. Minkfarmer og de mennesker, der har ejet minkfarmene, og det er en meget entreprenøriel gruppe, som absolut ønsker at starte nyt. Altså, hvis ikke vi skal have minkfarm, så skal vi lave noget andet. Så i dag, der er der stort set ingen af dem, der har været minkavler, der ikke har et eller andet job og har etableret en anden virksomhed. Og så er der selvfølgelig en stor gruppe minkavlere, som har gået på pension.